Adobe Premiere Elements har en speak-funktion, der gør det nemt at indtale speak til sine film, hvis man har en mikrofon tilsluttet computeren. Et sted på kloden. Man kan også anvende sit kamera til at lave speaks. Det beskriver jeg sidst i denne video. I første omgang har jeg tilsluttet en mikrofon til computeren. En hvilken som helst mikrofon, der kan tilsluttes computeren, kan anvendes. I mit tilfælde er det en USB-mikrofon. På min SceneLine har jeg lavet en lille film med dyrebilleder, og i soundtracket ligger underlægningsmusikken. Nu vil jeg gerne have lavet en speak, der kan ligge i sporet her, der hedder narration, altså tale. Jeg stiller mig i starten af min sekvens og trykker på den lille højtaler her. I menuen vælger jeg Add Narration, altså tilføj tale. I det lille vindue her kan jeg nu optage min speak ved at trykke på den røde knap. Et sted på kloden løber en flok vilde heste. Et andet sted holder en flok langbenede fugle øje med sælerne, der nyder forårssolen. Speaken har nu lagt sig i narration-tracket eller narration-sporet, og jeg kan skubbe med den, forkorte den og slette den. Et sted på kloden løber en flok vilde heste. Et andet sted holder en flok langbenede fugle øje med sælerne, der nyder forårssolen. Og endelig kan jeg lave en ny speak efter den første. Dette er en ny speak. Hvis der er problemer med mikrofonen, så kan man gå i Windows Mixer her for at se, om den er aktiveret. Og det er den hos mig. Man kan også prøve at tjekke under Audio Hardware. Min mikrofon er aktiveret med et flueben her. Har man ikke mulighed for at tilslutte en mikrofon, kan man indtale speaken på sit kamera. Det har jeg gjort i klippet her. På en flok vilde heste. Et andet sted holder en flok. Nu kan man blot trække klippet ned på narration-sporet og eventuelt klippe i det, hvis det er nødvendigt. Et sted på kloden løber en flok vilde heste. Et andet sted holder en flok langbenede fugle øje.